aften. Det er natten mellem den 10. og 11. oktober 2015. Jeg står og venter på en særtransport, der angiveligt skulle komme med en større sektion til et vindmølletårn. Det gik jo let og elegant. Vogntoget var cirka 75 meter langt. Og en vægt på, vil jeg skyde på, over 200 tons. Det hele foregik i den nordlige rundkørsel i Ribe. Og særtransporten fortsætter nu mod Esbjerg Havn. Tak til firmaet Torben Raffen for velvillig medvirken
i forbindelse med min henvendelse om denne transport. Tak.